Hvad med den her i stedet for? Hvad med den her i stedet for, mor? Hvad med den her i stedet for, mor? Mor er det vigtigste. Mor er den vigtigste i verden. Hvad med bamserne? Men de er faktisk alle sammen begyndt at lege med bamserne. Så nu er de altså også begyndt at lege med bamserne, når jeg ikke sidder sammen med dem. Og det er jo sjovt at se på. At jeg kan stå på afstand og se, hvordan de leger med bamserne. Så lige nu har de alle sammen ved ribben. Hey, den driller dig. Har du fået op i kameraet? Hvad? Det var godt. De hjælper mig lige med at pakke varer ud her i baggrunden, som I kan se. Ja, jeg er så dygtig til at hjælpe med alt sammen. Og det vi kan se i dag, det er for eksempel, at de er begyndt at gå 10 meter fra mig eller sådan noget. Så det vil sige, at mens jeg er her, så går de simpelthen 10 meter ud og kigger på omgivelserne. Og det er virkelig fremskridt. Nu kommer det, ikke også? Jo, nu kommer det. Det var godt. Ja. Som I kan se, så kan de alle sammen være rolige, når vi er rolige. Og være vilde, når vi er vilde. Ikke også? Det var godt. Ja, og hvordan går det så med tøsetøsen, som sidder her? Hvordan går det med at gå ud i rummet? Det går faktisk fint, ikke også? Jo, det går fint. Så inden hun er 8 uger, så vil man sådan modighedsmæssigt ikke rigtig kunne se forskel på dem. Der vil hun altså være lige så modig som de andre i kendte omgivelser. Men hun vil altid have lidt en tendens ind her til at være lidt mere forsigtig i nye omgivelser. Men nye omgivelser er jo kun nye, indtil de har vendt sig til dem. Ikke? Så er de jo ikke nye mere, så er de kendte. Og nu begynder alting her ved os at være kendte. Selve rummet, vi sidder i her, det er omkring en 400 kvadratmeter, så det er sådan nogle store rum, vi også har. Ikke? Det var godt. Ja. Er de ikke bare cutiepasse? Er de ikke bare cutiepasse? Så. Jeg sidder de lige der, mens jeg roder herovre med nogle nye varer. Og før der kom der lige en fragtmand, en stor lastbil, der satte nogle ting af. Ikke også? Så hvis jeg går herover og stiller mig for lige at ordne noget her, så går de lige med. Ikke? Kan I se dem? Det er lidt svært at holde kameraet, når jeg ikke selv kan se, hvad jeg laver. Så.